hvordan man bruger green screen. Jeg hedder Felix. Hej, jeg hedder Jørgen. Vi gør 6. dag. Ja, fordi det her det er digitalt, det er fordi, at lige nu er han en Barcelona. og jeg er Lalandia. I dag så skal vi lære jer lidt om green screen, effekter og hvad man kan bruge green screen til. Og det gør vi inde i iMovie. Det man skal bruge, det er iMovie, kamera og en green screen. Så nu vil jeg vise jer, eller vi vise jer, hvordan man sætter den op. Det er det første. Man gør det sådan her, og så skal man ligesom trække op i den. Men det kan vi ikke gøre op på bordet. Nej, for så er det sådan, for vi udlægger. Og det vil vi ikke. Så nu vil vi vise jer. Man gør sådan her, og så trækker man op i håndtaget her. Indtil den siger klik. Hvis I kunne høre det, har jeg nok ret god hørelse. Jeg har heller ikke hørt det. Så, nu har vi den lige her. Den er ikke balanceret lige nu, så vi bliver nødt til at stille den op af fjernsynet. Ja, godt. Og nu skal vi vise jer nogle måder, man kan bruge green screen, og hvordan man bruger green screen, og alle de ting. Ja. Så her, det første I skal se, det er, hvordan man bruger iMovie. Ja. Her er de to her vigtige apps. iMovie og kamera. Nu går vi så ind på kamera. Og så, når vi så er inde på kamera, så er det vigtigt at finde en rigtig god position til jeres kamera. Fordi at hvis det ikke er gjort det, så er hele optagelsen ødelagt. Så nu har vi gjort det. Trykker vi optag. Og så går vi hen til green screen. Og så lader vi som om der, hvor vi er. Så, når vi har gjort det, når den bliver færdig der, når vi har gjort det, så trykker vi stop optagningen, og så går vi videre ind i kameraen. Så trykker vi ind, og så trykker vi redigere. Så kan I se, at der er en lille linje nede i bunden hernede, og hvis den ikke virker, så kan I spørge Malou om hjælp videre på det. Så bagefter så er der en lille, der kan I faktisk vælge, hvornår den skal starte og hvornår den slutter. Så kan I se nede i bunden. Kan man også få den lidt tilbage hernede? Ja, det er det mig. Så man kan stadig se alt sådan, det her herude, og det er sørgeligt. Så nu skal vi croppe det ind, som I kan se, hvis man trykker på den her knap, eller den der, som ligesom har en firkant. Ja, så kan man ligesom rykke i siderne. Så skal man kun få green screen med. Det er meget vigtigt. Og så har man sit klip. Nu skal man så finde et foto af det, man vil være bagved. Altså, så ja, det der skal være lige her, inde i klippet. Og i det her, så vælger jeg Lalandia, fordi at, ja, det er det, jeg gerne vil have. Men på iMovie, man kan se der, så trykker man på start nyt projekt. Der er magisk, film, storyboard, og så er der film. Bare gå ind på film. Så hernede i bunden, hernede, så kan man se opret film. Så nu går man ind på fotos, og så vælger man Lalandia. Fordi det er det billede, jeg gerne vil have. Så nu det er det. Hvis man ikke vil have den til at bevæge sig, så skal man slå det fra nede i hjørnet, så man kan lige zoome ind på. Godt. Og så kan man også lige zoome ud og flytte det billede, som hvor man vil have det i forhold til en selv. Nu går man så ind på video, ind på alle videoer, og så trykker man på den video, man lige har lavet. Så trykker man på de 3 prikker, man kan se ikke nogen af de andre. Så når man har trykket på den, så er det meget vigtigt, at man trykker på grøn-blå skærm. Fordi at, ja, det er det, som gør, at green screen-effekten kommer. Så kan man se, at jeg er inde i green screen. Nu er jeg ligesom ved Lalandia lige her. Men hvis man ikke, så kan man fjerne, der er rent faktisk, så kan man gå ind, fordi at, så det hele Lalandia fotoet det er. Så nu kan man så gå ind, og så kan man trykke på en ting oppe i hjørnet her. Og så kan man ligesom fjerne mig på en måde, eller fjerne noget, som er irriterende. Så ja, godt.
Så kan man også trykke på styrke. Det gør sådan, at det kan man se lige her, at jeg bliver mere og mindre sådan. Det kommer an på, hvor meget styrke man vil have i forhold til green screen effekten, hvor meget den gør. Og man kan også bruge andet end en green screen, hvis man nu har et blå tapeter eller et eller andet. Det kan man også bruge. Og det er sådan, man bruger iMovie. Hej, nu vil jeg vise jer, hvordan at i stedet for at man kun er én person, og man står det sted, som man nu har valgt, så er man 2 personer. Men man er altså, samme person. Så det første, så går man ind på kamera, så sætter man den rigtig godt. Det er meget vigtigt, at man skal sætte den godt, for ellers så kan det gå helt galt. Det er meget vigtigt. Så går man ind og optager en selv, for eksempel vinker, som han gør. Og så trykker man stop optag, så laver man en ny optagelse, hvor man gør det samme, bare over i den anden side. Nu kan jeg lige gå herover, så I kan se ham. Ja, så nu lavede jeg så en klappeting med dem begge, så de kommer til at lave high five med hinanden. Nu trykker vi stå op, så går man ned og redigerer. Det har vi prøvet, så det spoler vi lige lidt. Så nu har vi gjort det, så går man ind på iMovie, går ind på sin video, man vil lave, eller lave en ny film. Så vælger man det foto, man gerne vil have i baggrunden til at starte med. Her vælger jeg så den meget flotte fisk, kaldt for blokfisken. Så tager jeg lige brugen fra og zoomer lidt ud. Ja, og så er der en af klipsene til at starte med. Så adder man en af klipsene. Nu har jeg så addet den, hvor jeg står herovre og giver high for vinker. Men problemet er, at man ikke kan adde 2 oven på hinanden. Så det er et lille problem. Så det man gør, i stedet for, eller ikke i stedet for, den eneste mulighed man kan bruge, som egentlig er meget, meget nemt, man går ud, trykker på den der lille knap der, og så trykker man på gem video. Det er meget vigtigt, de her steps, vi lige laver. Så eksporteret til fotobibliotek, det er meget vigtigt. Så går man ind, så sletter man alt nede ved slet-knappen. Og så adder man den video, man lige har gemt til fotobiblioteket, som så er den der. Nu er der ikke nogen grund ting over. Det er også meget smart, hvis man nu kan komme til at redigere. Nu skal vi bare have gjort så, at i stedet for at den ene gør sådan her, og så 2 sekunder efter den anden gør sådan her, så skal man lige time det perfekt ved at rykke det andet klip. Så det er egentlig, det er ikke mega fuldstændig vigtigt. Så hvis man lige får det timet ret, så skal det se sådan der ud. Ja. Og det var sådan, man får sig selv 2 gange ind i det. Nu vil man nu give jer en opgave om at bruge green screen. Ja. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
til noget af jeres timer. Hvis I har lyst, selvfølgelig. Her lige om lidt, så kommer der nogle sjove clips og nogle billeder